24. Og lige om lidt, der vil jeg give ordet til Anders Vest, som er Ph.D. og speciallæge på hjerne eller på afdelingen for hjerne- og nervesygdomme på Rigshospitalet. Og Anders vil fortælle om sin forskning inden for lysets betydning for vores døgnrytme, og hvordan naturalistisk lys kan reducere hjernetrætheden hos stroke-patienter indlagt til genoptræning. Inden jeg giver ordet videre, så vil jeg lige informere om, at man kan løbende skrive spørgsmål hernede i chatten, og så vil jeg tage dem op, når Anders er færdig med at holde sit oplæg. Så Anders, vil du ikke fortælle os lidt om det her spændende emne? Jo, det vil jeg gerne. Deler jeg lige her. Så. Og I kan alle sammen se. Kan du se, Rolf? Ja. Nå. Jamen, tak fordi jeg må komme her og fortælle noget om noget, jeg synes er vigtigt. Og om et emne i hvert fald, som rigtig mange patienter lider af. Nemlig hjernetræthed. Og hvad kan vi måske gøre ved det? Sådan. Jeg vil lige lidt baggrund, det der er rigtig vigtigt, når man snakker om hjernetræthed, det er ligesom at få definitionen på plads, fordi vi har et dansk ord, der hedder træthed, og det bruger vi om alt, hvis vi gerne vil i seng, eller man er ude at løbe, eller man ikke orker noget, også mentalt. Og det er jo faktisk fysiologisk nogle forskellige ting i hjernen. Så lige her baggrund, det er, hvad er søvnen og vågenheden og vores hjernetræthed. Og her, det er nordisk gud Balder, som egentlig også var lysets nordiske gud. Han bliver desværre dræbt her i Høtter. Men så det har været et emne i mange 100 år. Søvnighed er ikke lig med hjernetræthed. Søvnighed, det er en separat ting, som er et fysiologisk ting i vores hjerne. Og nu er der sådan en kurve her, og I skal holde øje med den blå kurve, der går op og ned. Vi kalder det proces C, altså søvn. Og den, når man så står op om morgenen kl. 7, så øges det, vi kalder søvnpresset i løbet af dagen. Og det bliver højere og højere, det søvnpres. Så når vi skal til at gå i seng ved 11-tiden til 11-tiden, så er vi søvnige. Og man kalder det så træthed for nogen, men man skal måske skifte til ordet søvnighed. Og så når man får sovet, så falder det i løbet af natten, så søvnigheden er mindst, når man vågner om morgenen. Og så den røde linje, det er sådan, at hvis nu man er på nattevagt eller til fest, og man bliver ved, så bliver man mere og mere søvnig, og så skal man også have en længere søvn bagefter. Og den sorte nedunder, det er døgnrytmen. Den kører uafhængig af, hvornår vi sover, hvis vi bare passer på den. Så det her er kun et begreb, der hedder søvnpres. Det er faktisk rigtig godt. Der er faktisk en kerne inde i midten af hjernen, vi kalder den VLPO, som aktiverer søvnen, altså siger til vores hjernebark, at den skal sove. Men det prøver den hele tiden på, men den bliver hæmmet af døgnrytmen, som fortæller, hvad klokken er til hjernen, og siger, det her det er altså ikke lige tid nu. Det er ikke nat, så det er ikke nu. Og så er det selvfølgelig, hvis vi har spist ordentligt, hvis vi ikke er ernæret ordentligt, det er ikke et stort problem her i Vesten, men så hæmmer det også søvnen. Og så det her, det hedder limbisk aktivitet, det er angst og stress og glæde. Det vil sige, at hvis du vinder 1 million kroner, når du er på vej i seng, så vågner du op. Eller hvis der vælter en bjørn ind ad vinduet, så vågner du også op. Og det er jo godt at have den funktion. Men så det er søvnen, kort fortalt. Så har vi det, vi kalder hjernetræthed, eller nogen kalder også fatigue fagligt, fordi det skiller sig fra det her træthed. På engelsk hedder det jo sleepiness og fatigue, men det er og man kalder også efter en blodprop, så kalder vi det post-stroke fatigue. Og det er sådan, man i litteraturen kalder det. Og den rammer jo, I kan se 25-80% efter en blodprop eller blødning i hjernen, og det er jo ekstremt højt. Det svinger godt nok lidt i litteraturen, men det nærmer sig nok de 80 i forhold til i stedet for de 25. Og det har desværre en negativ effekt på de kognitive funktioner, altså tankevirksomheden i efterforløbet, genoptræningsforløbet og livskvaliteten og faktisk også overlevelsen. Og 40% af stroke-patienter klager over, at det er det værste men, de har efter et års tid. Så det er jo et ekstremt stort problem.
Så hvorfor kommer hjernetrætheden efter en hjerneskade, og hvad er årsagen, og hvordan kan man behandle det? Det er der ingen, der ved. Altså noget, der er så essentielt vigtigt, og giver så mange komplikationer, at vi så stadigvæk ikke ved noget som helst om det, det er jo desværre et fakt. Men det, jeg synes, en af de ting, de vigtigste, vi skal tage med her i dag, jeg skal nok komme ind på, hvad lys også skal gøre, vi skal nok prøve at redde lidt den her behandling, men jeg synes, det er vigtigt at kende forskel på fatigue, altså træthed, og søvnighed og søvnkvalitet. Der er faktisk nogle spørgeskemaer på nettet, man kan tage. Altså noget, der hedder søvnkvaliteten, det hedder PSQI-spørgeskema. Så har vi den her hjernetræthed. Nu har jeg bare taget noget, der hedder MFI-20 med, som er et nemt spørgeskema, for at ligesom differentiere, om man det er fatigue eller hjernetræthed, man lider af, eller om det er, fordi man har et højt søvnpres, der indikerer, at man har dårlig søvn. Og det er det, der hedder Epworth Sleeping Scale. Og den kan man også tage på nettet. Den er meget enkel med nogle enkle spørgsmål, om man falder i søvn hurtigt, når man ser fjernsyn, eller holder for rødt i bil og så videre. Og den indikerer rigtig meget. Den er rigtig valideret, rigtig godt, og det vil sige, hvis man scorer højt på den, så har man nok en søvnforstyrrelse. Og så er det der, man skal sætte ind. Så døgnrytmen. Jamen døgnrytmen spiller også ind her, fordi den kører uafhængig af søvnen, men den spiller nok rigtig meget ind, også måske med den her hjernetræthed. Og døgnrytmen styres af en lille kerne, også inde i midthjernen. Den hedder nucleus suprachiasmaticus på fint sprog, og den styres hovedsageligt af sollys, aktivitet og fødeindtag. Det er sådan, den ved, hvad klokken er. Og den dirigerer alle kroppens celler til at fortælle, hvad klokken er. Og det interessante her for i hvert fald 20 år siden, så fandt man ud af, at jamen, det er faktisk det blå spektrum af lyset, den blå farve, som den her kerne eller nervekerne inde i nethinden, den fanger, og så sender den direkte information ind til døgnrytmecentret. Og døgnrytmecentret går så ned og aktiverer en masse gener, cirka 10-15% af hele vores genom reguleres af døgnrytmekernen. Så det vil sige, at det er faktisk det blå lys i solens lys, som regulerer store dele af vores kropslige fysiologi. Det er jo interessant. Men det gør den hovedsageligt om morgenen, når solen står op. Det kan se sådan en kurve her, hvor der er en advanced-zone, altså en blå zone. Det er klokken. Så øger den ligesom døgnrytmens aktivitet. Og så den, der hedder delay-zonen, den røde her, I kan se på x-aksen, det er der den topper der midt tidlig nat, og den forsinker aktiviteten. Så det er der, vi kan regulere vores indre ur. Og I kan godt se, at hvis I får forkert lys midt om natten, jamen så begynder I at forstyrre døgnrytmecentret. Og så omvendt her om morgenen, det er der, at den er sensitiv for at få at vide, hvad klokken er, så den kan give det videre til kroppen. Så det rigtige lys på de rigtige tidspunkter er sundt. Så blot i løbet af dagen, tit starten af dagen, og så ikke noget om aftenen og helt slukket om natten. Fordi lyset har faktisk også betydning for søvnen. Så det blå lys, I får i starten af dagen, betyder, hvor aktiv den her søvnkerne er, når I skal til at sove. Og i løbet af dagen, så stimulerer den også nogle hormoner inde i midthjernen. Her hedder det auxin, som er vores arousal-hormon, altså vi vågner op og ikke falder i søvn. Så lyset har en rigtig god effekt på vores vågenhed i løbet af dagen. Og det er jo det, der er interessant i forhold til hjernetræthed. Så hvad sker der så ved manglende blåt lys? Jamen så ved cellerne ikke, hvad klokken er, og så kører de sådan en free running der, og der kommer sådan, vi kalder det intern dyssynergi mellem hjernens ur og kroppens ur. Og det er jo det, der er fare for de her patienter, som er indlagt længere tid, eller plejehjemsbeboere, som ikke kommer ud. For solen, det blå lys, kommer næsten ikke igennem moderne vinduer. Så hvis man er døgnrytmeforstyrret, jamen så, og det er man hyppigt, hvis man har haft stroke, så får man forstyrret melatoninudskillelse, det er det her døgnrytmehormon, vi har i hjernen, og man kan se øget depression, man får den her fatigue eller træthed, man får angst, forhøjet blodtryk, sukkersyge, fedme, hjertekarsygdomme, øget kræftrisiko og dødelighed af alle årsager. Så det er jo rigtig slemt, og det skal man jo tænke på, fordi alle kroppens celler jo er involveret i den her proces.
Og så har jeg skrevet hukommelsesbesvær med spørgsmålstegn. Det er jo fordi, at man kan se, at dem, der har skifteholdsarbejde igennem ens karriere, husker dårligere. Og man kan faktisk også se hjernen gå til grunde, hvis den har en forstyrret døgnrytme. Der kommer sådan en betændelsestilstand. Så man kunne sådan lave en hypotese, at det er derfor, vi ser øget demens. Det er, at vi lever efter kunstig belysning og ikke efter solens bane, som vi gjorde for 150 år siden. Så lavede vi et lysprojekt og sagde, kunne vi så ikke gøre noget ved det? Vi lavede sådan noget naturalistisk lys, som har solens lys i sig indenfor. I kan se her, det er Glostrup Hospital, og det er blå. De hvide lys, I kan se på en af etagerne her, det er en vinterdag klokken 4, og derfor er det mørkt udenfor. Og så kan I se om aftenen, der er det ravfarvet på samme afdeling, fordi vi har fjernet det blå spektrum. Så der er ligesom en forårsdag på den her genoptræningsafdeling. Og I kan se her, det lys, det naturalistiske lys, døgnrytmelyset også kaldet, det er den her blå kurve, som I kan se her, og det er farvetemperaturen, den her kurve indikerer. Og det vil sige, at i starten af dagen, så er det sådan, så er farvetemperaturen sådan meget gullig, og så bliver den meget blålig. Mens den rødstriblede hen ad x-aksen her, I kan se, det er normalt indendørsbelysning. Og I kan se, den ændrer overhovedet ikke farvetemperatur i løbet af dagen. Og derfor ikke særlig meget blåt lys. Så I kan se, i toppen af midt på dagen, så er det meget hvidt inde på afdelingen, og derfor er der et stort indhold af det blå lys, som laver lyset hvidt. Og som aftenen har vi så fjernet det blå lys, så det er sådan ravfarvet. Man kan stadig ikke se, hvad man laver, men vi har fjernet døgnrytmestimuleringen fra det. Ja. Hvad viste det så? Jamen, det vi kunne se, det er, at det mindskede faktisk den her fatigue med 20% på de patienter, som var indlagt på den afdeling, i forhold til de patienter, vi havde indlagt på en afdeling, hvor det var normal belysning. Og de angav bedre udhvilighed, 41% stigning der, og vi kunne ikke se nogen effekt på selve søvnkvaliteten. Og det argumenterer vi nok lidt med, at det er fordi søvnen er jo en fysiologisk proces, og hvis der er en blodprop, så går det faktisk, de her fysiologiske bølger i hjernen, de bliver forstyrret helt over i en hjørne af hjernen, hvis man har en lille arvæv i den anden ende. Så det hænger simpelthen sammen, så og det kan lys jo ikke hele op. Det er en fysiologisk proces, der er ødelagt. Men det er et helt andet oplæg. Ja. Vi fandt også effekt på, ikke desværre, ved kognitionen kunne vi ikke se nogen effekt, men vi fandt en rigtig god positiv effekt på det her stresshormon om morgenen. Det er rigtig godt, så patienten vågnede sådan mere op, og så fandt vi, at vi kunne begynde at se en bedre rytme af det her døgnrytmehormon i hjernen, melatonin, og så fandt vi en rigtig god effekt på depression, at de havde 50% reduceret depression på døgnrytmeafdelingen, og bedre velvære og mindre angst. Så man må sige, at lyset går ind og regulerer rigtig meget og stimulerer hjernen, må man sige. Og det er jo cirka, de var indlagt cirka i 30 dage, ja, 30-40 dage. Men hvad ved vi generelt om effekt af lys på indlagte patienter? Da vi startede vores forskning, så var der ikke rigtig lavet noget, men nu er der kommet 29 sidst, da vi lavede den her artikel, 29 artikler på den her store verdensbaserede database for forskning. Og der er lavet 10.000 døgnrytmeartikler, men 29 af dem har testet, om lys virker. Så vi har langt endnu for at se og få en ordentlig evidens for det her lys. Men det ser lovende ud, og vi kunne se, at der var en positiv effekt, hvis man var stimuleret af lys i over 5 dage. Og det er fordi døgnrytmen, altså de her gener, lyset aktiverer, de kan kun ændres cirka en time i døgnet under lok. Og det er det, vi kender med jetlag. Det tager nogle dage at ændre sig. Og derfor så skal man være indlagt under specielt lys for at få en stabiliseret døgnrytme. Man kan også gå udenpå. Men hvis man er døgnrytmeforstyrret, så tager det altså lige nogle dage at komme tilbage igen. Og det kunne vi jo se i det her studie. Hvordan behandler man i dag i klinikken den her hjernetræthed? Vi ved, der er ikke rigtig god effekt af medicin. Man kan give nogle stimulanser, men så får man masser af bivirkninger, så det gør vi ikke. Og så er det her døgnrytmelys måske kan overvejes,
Vi mangler selvfølgelig mere forskning på området, men det kan da forsøges at sige, at man skal ud og gå en tur om formiddagen. Og så det her, der er ligesom et golden standard, som faktisk er set evidens af. Flere studier, det her med fine ord, cognitive behavioral therapy, som egentlig er energihåndtering, altså prioritere ens energi på det, man kan lide, og ikke gøre rent, og bruger al sin energi på at gøre rent, og så kan man ikke se nogen, man holder af og sådan noget. Det er sådan set det, og det er jo godt nok, men altså, vi har ikke noget medicin i dag, der kan reducere den overordnede fatigue i løbet af døgnet, desværre. Så vil jeg sige især tak til de her patienter, som var med i vores forskning. De havde jo en af deres hårdeste perioder af deres liv, og de var rigtig med til at svare på rigtig mange gode spørgsmål og komme igennem rigtig mange undersøgelser. Og så vil jeg selvfølgelig også sige tak til Helle Iversen, som er den projektansvarlige læge på projektet, også projektet, apleksiansvarlige overlæge på Rigshospitalet. Og så kommer vi heller ikke udenom Paul Jenum, som er professor for søvn, som har bidraget med rigtig meget viden inden for det her. Og så har jeg lige et slide her til sidst, hvor ligesom man kan se, når jeg cykler hjem fra Rigshospitalet i København, nu er det så et billede af Børsen, den var der jo så, da jeg cyklede hjem sidst. Nu var det så blåt lys den dag. Det var jo ikke særlig godt, og så boede jeg midlertidigt i en lille lejlighed, inden vi fik renoveret vores hus, og det i midten, der havde naboen også blåt lys om aftenen, og det ved I forhåbentlig nu, det skal man jo ikke have. Men når man så kigger på de andre, hvordan andre folk bor og lys de har indenfor, så kan I faktisk se at forskellige lysfarver, man bor under. Man kan se, jo videre lys, jo mere blåt er der. Så der er jo nogen, som bliver døgnudforstyrret af deres indendørs lys, mens andre har det her ravfarvet, og det er jo egentlig rigtig godt at have om aftenen. Og så har jeg installeret døgnudlys i min datters dukkehus. Det var så lige det var en hurtig gennemgang af lysets betydning. Og Rolf, nu er der jo så en del tid tilbage, vel? Men jeg håber, der er spørgsmål. Jamen først vil jeg bare sige tusind tak for et meget, meget spændende foredrag og emne, og jeg synes jo, det er jo meget fascinerende, at man med en ikke-medicinsk behandling måske kan behandle et af de mest generende symptomer, der kan være efter stroke. Så jeg tænker, at jeg kan allerede se, at der er nogle spørgsmål her i chatten. Der er blandt andet et, der går på, hvad man selv kan gøre. Altså, hvad koster det at få en lampe? Når det er så på en afdelingsstue, er det noget, man kan købe, og hvor længe var patienterne udsat for lyset? Så hvis man nu selv arbejder på en afdeling, kan man så selv bestille sådan nogle lamper, eller hvordan foregår det? Altså man skal i så fald installere det over hele afdelingen, som vi gjorde. Det var både på toiletter og skyllerum og kontorer og opholdsstuer og gang. For netop ikke at få forstyrret lys, fordi man skal ikke have, hvis man får meget høj lysstyrke med meget, meget blåt spektrum i, der på senere tidlig nat, så skal man ikke have det i mange minutter, før man kan skubbe sin rytme, måske en times tid. Så man skal kigge på det lys, der ellers er i ens afdeling, og så kan man jo altid skrue ned for lyset. Men man skal jo, hvis man skal have det rigtige lys, så skal det jo være overalt, hvor man færdes. Og det er det, der er dyrt. Det skifter, det bliver billigere og billigere, men en hel afdeling koster i hvert fald 1-2 millioner højst sandsynligt at installere. Men man kan sige, at i eget hjem, der kan man begynde at købe nogle lamper nu, som kan skifte farve. Philips Hue laver det. Men det irriterer mig lidt, man skal kigge på det lysspektrum, man skal have. Den skal have det rigtige lysspektrum. Og vores synskortex eller synsbark kan ikke se forskel på, om der er blåt lys i noget. Vi kan have 2 forskellige lys, som har den samme farve, men vi kan ikke se, hvad der er i de forskellige lys. Nogle kan mangle nogle lysfarver, som vi ikke kan se. Så vi kan sige, at sammenblanding af farver giver en speciel lysfarve, og det kan vores hjerne ikke se. Vi kan ikke se forskel på farverne inde i et lys.
Så derfor er man nødt til at læse bagpå, hvis man skal købe noget lys. Hvor meget indeholder det af blåt lys? For det kan jo godt være hvidt lys, men så er der næsten ikke noget blåt i. Det er vigtigt, også hvis nogen installerer det, så skal man skal have fat i nogle professionelle på området. Ja. Ja. Jamen, der kommer også nogle flere spørgsmål om, sådan, hvad man selv kan gøre, og det er jo lidt det, du nævner her. Så kan jeg lige høre dig, Anders. Har du selv skiftet pære i dit hus? Jeg fik det i julegave af min kone, men jeg fik kun 2 pærer, og det virker jo ikke til hele huset, så jeg byttede det. Men altså, enten så skal man installere det over det hele, eller så behøver man ikke. Det skal jo være over, hvor man færdes, ikke? Og hvis man færdes over hele huset, så skal man jo have det i hele huset. Men jeg tænker, raske, der kan komme udenfor, så skal vi udenfor have noget sollys. Også hvis det er en diset dag, så er der masser af blåt lys udenfor. Og blåt lys kommer næsten ikke inden for vinduerne. Men hvis vi kommer udenfor om formiddagen, bare cykler på arbejde, så har vi fået det, vi skal. Så skal vi bare sørge for ikke at få så meget lys, når vi skal sove. Og så er der jo kommet masser, spektrum på iPhone så her. Sådan noget, der blokker for det blå lys. Det kan man indstille. Også på computerskærmen. Det kan man gøre om aftenen. Fordi lige så vigtigt det er at få lys i starten af dagen, lige så vigtigt er det også ikke at få det om aftenen, om natten. Så det kommer der også et spørgsmål til med blå lys i PC her. Ja. Jamen, og der kan man sige, at det du sagde, det overrasker i hvert fald lidt mig, at det er måske bare få minutter med noget blåt lys sent på aftenen, at det kan faktisk gå ind og forstyrre døgnrytmen, ikke også? Så selv lidt kan også være skidt, så det skal man tænke over, at man ikke ligger og tjekker telefonen med blåt lys, lige inden man skal sove. Jamen, altså sådan en vinterdag, hvor det har været, hvis man kører udenfor, når det er mørkt, og så kommer man hjem, når det er mørkt, og så tænder man sin iPhone på fuld blow, og så sidder og kigger i den i en time, jamen så inducerer du nok en eller anden form for døgnrytmeforstyrrelse. Og der skal jo ikke, hvis du sidder og kigger en halv time, så kan du godt skubbe i et par timer. Det vil sige, når vækkeuret ringer klokken 6 om morgenen, så tror hjernen klokken er 4. Og så har man det her med, at maven er overhovedet ikke klar til at modtage morgenmad, for eksempel. Leveren kører jo også på uret. Altså det vil sige, den skal op, når du står op, når solen står op som regel, så vågner leveren også, og så er den klar til at få fødeindtag. Så hvis man begynder at spise, når organerne ikke er klar, jamen så der er jo nok nogen, der kan mærke, nogle mave-tarmsystem vågner lidt senere end andre. Det der med, at nogen ikke er til morgenmad og sådan noget. Men man kan altid mærke, at noget ikke er rigtigt. Og det tror jeg, der er mange, der kan skrive under på, der har natarbejde. Når de kommer hjem der, de har tømmermænd, følelse, de er helt, som om de sådan har ondt i hovedet. Og det er jo en døgnrytmeforstyrrelse. Så der kan man virkelig mærke, hvor mange patienter, sådan mærker patienterne det. Ja. Det vil sige, at det her det virker som en rigtig god ting, og jeg synes, at det virker da meget lovende, at man kunne have det på afdelingerne, hvor man har mange ældre, der er også skrøbelige og måske i risiko for at få påvirket døgnrytmen. Så hvorfor er det ikke noget, vi bare indfører på alle afdelinger? Er det ikke noget, der kan betale sig? Det er jo også dyrt generelt at drive Jamen, jeg tror, sundhedsvæsen. det gør de. Psykiatrien er rigtig langt fremme med det, og en psykiatriprofessor, Claus Mettini, der arbejder også i hovedstaden, han har også lavet en del forskning i det, og har haft rigtig lovende resultater på depressive afsnit. Og så er det blevet installeret det nye neurorehabiliteringshus i København, med svært hjerneskade. Og vi håber også at få det installeret hos os, når vi flytter over i huset. Så det begynder at få indpas i neurorehabiliteringshjem, plejehjem og psykiatrien. Og det er jo især plejehjemmene, som også har lavet rigtig meget forskning på. Og vi har også været med i noget fra Odense, så vi kunne se, at de her demente borgere, som ikke, deres hjerner ved ikke, hvad klokken er, men vi kan i hvert fald fortælle hjernen, hvad klokken er via lyset. Og så der har i hvert fald gode effekter på det. Har det været sådan undersøgt i mere sådan akutte hospitalsindlæggelser? Men det her, det lyder som, det er sådan lidt mere i det subakutte kroniske, I har undersøgt det, ikke også efter det akutte stroke under genoptræningsfasen? Der har været rigtig meget på intensivafsnit, men det har ikke vist positive resultater, og det er også publiceret i de gode sådan, Lancet. Men det er jo fordi, som vi også fandt ud af i den her ene artikel, vi lavede, det er, at man skal være indlagt i hvert fald
over 5 dage, og de her intensive afsnit, det er ikke så tit, de ligger så længe på de akutte afsnit, patienterne, og det er jo nok derfor, man ikke kan se den store effekt. Og så er der jo altså massiv larm og lysstimulering på sådan nogle akutte afsnit, så der er rigtig mange forstyrrende faktorer, som også ødelægger døgnrytmen. Og så er det jo ikke lige der, at det vigtigste, vil jeg sige, det er de her, når man ligesom har fået stabiliseret patienten, og de skal over på nogle afsnit og blive genoptrænet af langtidsindlagte, så det er der, at man kan vinde rigtig meget ved at inducere en god døgnrytme. Ja. Hvad med sådan, nu nævnte du det her med, at hvis man har en døgnrytmeforstyrrelse, så er der risiko for en lang række sygdomme. Hvad tænker du, kunne det også være den anden vej rundt? Altså sådan, at hvis du er syg af noget, det er din døgnrytme så også påvirket, eller hvad tænker du om det? Ja, altså vi ved i hvert fald, at strokepatienter, det vi også har set, de er hyppigt døgnrytmeforstyrret, og det ser også ud til, at de er det akut lige efter skaden er sket. Så generelt al hjerneskade, men vi ved også, at kræftpatienter er døgnrytmeforstyrret, er svært syge, og det er jo fordi, at de her regulerende faktorer for døgnrytmen jo går i stykker ved forskellige sygdomme, og det er især kronisk syge og altså rigtig syge patienter, som især skal fokusere på at stabilisere deres døgnrytme. Os andre raske, vores døgnrytme kører så godt og velsmurt, at vi skal bare ud og have noget lys, så kører det. Men hvis du har en sygdom, der forstyrrer din døgnrytme, så er det især vigtigt, at du kommer ud og får det her lys, du skal have, for ikke at den forværres yderligere. Ja. Vi har måske snakket lidt om det, men det her med, der er mange ældre, der udvikler delir under indlæggelse, som faktisk er en ret farlig ting, ikke? Og det er jo oftest under de akutte, subakutte indlæggelser. Er der lavet noget forskning? Nu nævnte du lidt, der var lavet noget på intensive patienter, men er der også lavet noget på sådan medicinske afdelinger om, kan det her modvirke delir, som jo er en farlig ting? Ja, altså, der er lavet lidt, jeg ved ikke om på medicinske sengeafsnit, og jeg har vist forsøgt at lave nogle små pilotstudier. Jeg er ikke sikker på, at der er lavet nogle større på medicinske afsnit, men der er undersøgt delir, især på intensiv afsnit. Det har ikke vist det store, men det er i hvert fald set, at man kan sige, at døgnrytmeforstyrrelse er nok et delelement i delirudvikling. Det er jo, behandling af delir er at inducere søvn. Så det er jo en søvnforstyrrelse, der laver delir, og det er det, der skal helbredes. Så der er døgnrytme med i det, men ikke hele forklaringen, og det er nok derfor, det er sådan lidt broget med resultaterne. Men jeg vil sige, at det er jo de nye guidelines for delirbehandling er jo faktisk, at man har fjernet medicinen fra ligningen. Så det i dag er søvnhygiejne og døgnrytmestabiliserende faktorer, og alt det, der er med. Og det lyder meget besværligt, og det er det også, og det er tidskrævende for plejepersonalet. Men det er faktisk det, der er behandlingen i dag, og ikke medicin. Så vi ved nu, at det er, man skal tænke døgnrytmen ind, og også søvnhygiejne, som jeg ikke har fortalt om i dag. Det er et andet oplæg, men alt det er behandling af delir. Og delir er ligesom, som jeg plejer at sige, det er det, når alt er gået galt, og man ikke har lavet forarbejdet ordentligt, så får en patient et delir. Man kan forebygge delir, hvis man tænker på døgnrytmen og søvnen. Tusind tak for det, Anders. Jeg tænker, at tiden den løber jo hurtigt. Det er jo fordi, det er et rigtig spændende emne, og sige tak til alle deltagerne for de mange gode spørgsmål. Jeg tænker, at vi runder af her, og så vil jeg sige, at optagelsen kommer til at ligge på redhjernen.dk i løbet af et par dage, og der er også flere online foredrag, som I kan finde på redhjernen.dk. Så vil jeg bare sige farvel og tak, både til dig, Anders, og til alle jer, der fulgte med online. Tak.